Hej. I den her video, der vil jeg vise jer, hvad man kan gøre, hvis man har købt et trækit med LED-indbygningsspots, integreret LED, og man ikke ønsker at have alle tre spots, som vi for eksempel kan se her, sluttet til. Altså hvis man ønsker kun at have to spots af en eller anden årsag. Det er sådan, at ved de fleste af de her spotkit, hvor man har tre spots, der er det lavet sådan, at fra hver spot, der går der en ledning ned til et stik, et formonteret stik, og det stik, det sidder ind i en samleboks. Fra den samleboks går det ned til driveren, der trækker LED'en, videre derfra til en connection box, hvorfra man går til med sine strømledninger. Og det er sådan opbygningen er på de fleste. Og det, der så gør det lidt specielt, det er, at når der er de her formonterede stik, jamen så er der lidt en speciel metode, hvis man skal kun have tilsluttet to spots. Og hvis vi prøver at sætte strøm til, så kan man se, at alle tre spots er sluttet til. De er sat til her, og hvis nu vi så siger, at jeg skal kun have to spots op, jamen så har man kun sat to spots til, men så sker der det, at der simpelthen ikke er lys. Og det er fordi, der skal være noget forbundet til alle tre porte på den her forbindelsesboks, for at du får lys. Det der så er med nogle af kitsene, det er, at der er medleveret sådan en lus her, som det kaldes. Den her lus kan man så sætte ind, og så har man lys, selvom man kun har to spots sat til. Men der er jo så nogle af kittene, hvor der ikke er medleveret en lus. Jeg vil vise jer, hvordan man kan lave sin egen lus lynhurtigt. Den spot, man ikke vil have tilsluttet, den tager man. Og så et stykke fra stikket, det kan være en 5-10 cm, der klipper man simpelthen ledningen. Så afisolerer man cirka en centimeter. Så har man de to ender her. Dem tvinder man, og så tager man en helt almindelig, god gammeldags kronemuff, sætter helt i bund, og spænder. Så har man lavet sin egen lus, og den kan vi lige prøve at sætte til. Nu sætter vi strøm til først. Vi har de to spots sluttet til. Der er ingen lys, fordi der ikke er en lus i. Og så prøver vi at sætte vores lus til. Sådan. Så er der strøm igen. Og hvis man på et senere tidspunkt ønsker at have spot nummer 3 sluttet til, jamen så kan man jo forbinde det her med en almindelig muffe og eventuelt lige putte noget isoleringstape omkring, så man er sikker på, at der ikke er noget, der er, noget metal, der er tilgængeligt eller frit. Det skal siges, at der er ikke det store at være nervøs for rent strømmæssigt, fordi man er på det, der hedder lavvoltsiden af driveren, så det er en meget lav spænding, der går ud til selve spotten. Så der er ikke noget at være nervøs for i forhold til, om man har gjort det her, der er intet elsikkerhedsmæssigt, der er problematisk i det. Hvis så vi lige tager strømmen. Det her, det var så den ene måde, det kan se ud på. Der findes selvfølgelig forskellige typer kits. Hvis vi lægger den her til en side, så er der nogle andre kits, der ser anderledes ud. Vi har nogle, hvor stikkene ser lidt anderledes ud, men hvor princippet er det samme.
hvor den forbindelsesboks til stik ser sådan her ud, og hvor stikket så er sådan et type stik. Men princippet er fuldstændig det samme. Her har jeg klippet den ledning, der gik til spotten, og jeg har afisoleret de to ledninger og sat den ind i en muff. Og selvom den her ledning ligner en ganske almindelig stueledning, som man kalder det, det er faktisk en ganske almindelig stueledning, så er vi stadigvæk på sekundærsiden af driveren, altså på lavvoltsiden af driveren, så der er ingen elsikkerhedsmæssige problemer her. Og det her vil man så bare forbinde her, og så fungerer det fuldstændig på det samme, på samme vis, som jeg viste med de små stik. Og hvilke produkter virker det her så ved? Det virker ved Freja, som var den første, jeg viste. Det virker ved Rogue, Regner, Pluto og Gefion. Så det er de kits, vi pt. Har, hvor man kan gøre det her med at lave en lus. Det, der så bare er enormt vigtigt at huske på, det er, man kan kun gøre det sådan, at der er to spot, der lyser. Man må ikke lave to lys, eller to lus, så man er nede på kun én spot, der lyser. Det, der simpelthen kan ske ved det, det er, at den spot, der er tilbage, brænder af med det samme, eller at den over en kort periode vil blive så overbelastet af den strømmængde, der kommer fra driveren, at den simpelthen står af. Så det er meget vigtigt, at det her kan man kun gøre, hvis man ønsker to spots. Hvis man ønsker et spot kun, så skal man vælge at købe et af de Norlux-spot, der sælges enkeltvis. Men det var det. Hvordan man kan lave sin egen lus, så man kan komme ned på at have to spot, der lyser fra et trækit. Hej igen.